Okay, det der, er det også en strisser? Nej, jeg er ikke strisser. Martin ringer til mig, fordi at... Det er nordmand. Hvad? Ingenting. Sofie arbejder i et auktionshus, der sælger kunst. Nå for fanden, ved du hvad, vi skal ikke have noget kunst. Ej, men vores egne kantareller. Akvareller. Det andet er en svamp. Ja, og du er en kost. Hey, helt ærligt. Lang tid siden, var. Pisse ærgerligt. Vi har ellers prøvet at få fat i dig, Martin. Vi har ringet til Alarmcentralen 112. Det var din kæreste, der tog telefonen. Han lyder ellers meget sød. Jeg kan forstå, at du har gjort mandegravид. Faldt hun så på billiardbordet? Ja, det gjorde hun. Der er jo grund til, at det hedder et poolbord, Martin. Ja, men hvis I to var på hold sammen, så var det jo nærmere kejlebilliard. Nå, hvorfor fiser du ikke bare hjem og maler nogle af de der koraller, hva'? Koraller er dem, der lever i vandet. Det hedder makraller, lille skat. Makraller. Ralf. Jeg går ud fra, at Nikolaj har sat det lidt ind i det. I og med, at det der er 2 separate efterforskninger, så er det vigtigt, at vi holder alting undercover. Undercover. Kæft mand, det er da ufatteligt, at du ikke har fået en medalje endnu. Ja, må vi ikke trykke din hånd, Ja, Martin? må vi ikke det? Med løg på? Hold nu kæft, ikke?